Så er vi sgu ankommet til Amsterdam. Har du ikke kvindt, mand? Ja. Er det godt? Er det godt med noget McDonald's? Ja, det går over, at jeg tror, at den er blot ikke i ja. Tæller du lige dine penge, Oliver? Ja. Lad mig lige se, hold lige stille op på dig. Bare et fængsel, det her. Turn up that shit. Ja. Det der sker, det er, at folk de steder op 2 timer før vi skal mødes. Det er rigtig dejligt, fordi jeg vil gerne sove lidt mere. Klokken er 7. Og vores værelse, det er bare vores seng. Det er lort. Vores gardin, det virker ikke. Og vores køleskab larmer. Så indtil videre er første nat været meget god. Men ja, vi skal finde på noget at lave i 2 timer. Jeg gider virkelig ikke stoppe nu. Det er nok grund af jetlag, men jeg er sgu da ligeglad. Det kan bare være ham. Så er vi skal i metroen. Skal jeg tog ud mod Nydermanhattendel. Markus, han er glad. Han glæder sig. Kan du have en stum i dag? Hva? Nej, jeg glæder mig.